Jeg kaldte mig selv for kærlighedspsykopaten. Hvad vil det sige? Jeg elskede vold. Altså for hver gang jeg slog, jamen så føles det godt. Hvorfor? Jo, fordi jeg lærte, at vold var den eneste løsning på alle mine problemer. Det var det, min far gjorde. Han slog mig. Det var hård kærlighed, men han slog mig. Vi blev opvokset i et hjem med en mor og en far, hvor vi var præget af vold og kærlighed, tragedier og kærlighed, magtkampe og konflikter mellem mor og far og tilbage igen kærlighed. Hvad sker der ved et menneske, når man oplever det her dag efter dag? Jo, det er daglige faktorer, som er med til at opbygge et menneskes identitet. Det startede med frygten derhjemme. Hvornår fik jeg tæsk, når jeg kom hjem fra skole? Hvordan var min far? Var han ædru? Var han sur? Var han glad? Hvad kunne jeg forvente? Så jeg var vokset op nærmest i en krigszone. Jeg husker en gang, jeg slår en dreng, og jeg bliver smidt ud fra klassen, og jeg er helt forvirret og tænker, hvorfor bliver jeg smidt ud fra klassen? Hvad har jeg gjort? Alt, hvad jeg har oplevet derhjemme, det måtte man åbenbart ikke. Men i min optik var det jo rigtigt. Jeg måtte gerne slå, jeg måtte godt bande, jeg måtte gerne råbe. Jeg har været totalt bange og været totalt op at køre konstant og hele tiden. I skolen, der havde det lige sådan, fordi at jeg var stille og indadvendt, fordi det var jeg derhjemme. Fordi når jeg stiller indadvendt, så fik jeg ikke tæsk. Forskellen er bare i folkeskolen, hvis man er stille og indadvendt, så bliver man drillet. Ret hurtigt, så fik jeg både tæsk i skolen, og jeg fik tæsk derhjemme. Jeg kommer så ned til skolens inspektør, og min far kommer ind. Jeg husker tydeligt, at jeg var bange. Jeg er ikke bange for inspektøren, jeg er bange for min far. Og du ved, jeg står jo rigtig klar på at få en flad her, men det gør han jo ikke. Skolens inspektør er der jo. Så stod jeg der, og så siger han til min far, Abdul, din søn Ali har slået... Jeg kan ikke huske, hvem det var. Der har været rigtig mange så. Så kigger han sådan her på mig. Har du slået? Ja. Hvorfor har du slået? Jamen, det er fordi, han snakkede sådan grimt, og du ved, jeg kigger ned. Men så giver han mig et blik, og nogle af jer kender den her reaktion. Og han siger, Ali gør det ikke igen. Hvad sker der, når jeg kommer hjem? Jeg får tæsk. Jeg får rigtig, rigtig, rigtig meget tæsk. Og det eneste, der gjorde ondt, det var ikke slagene. Det var det, han lige havde sagt til inspektøren om, at jeg ikke må slå. Jamen, hvis jeg ikke må slå, hvorfor må du så slå? Så på et tidspunkt, så i skolen, der får jeg faktisk nok alle de her tæsk. Så det ender med, at det slår fuldstændig klik for mig. Jeg jagter en skolekammerat over 3 fodboldbaner og lægger ham ned og banker ham til ukendelighed faktisk. Og det, jeg oplever, den tilfredsstillelse, det bliver noget, jeg higer efter. Det virker, når jeg slår, så får jeg fred. Så kan jeg passe mig selv. Og derfor så var det en naturlig løbebane. Det her var en løbebane for mig i rigtig lang tid. Det endte med, at jeg gik på 14 forskellige skoler. Men trygheden, den var der jo ikke. Den skulle dækkes. Den fik jeg på gaden. Hvorfor? Fordi jeg blev accepteret for den, jeg var. Så snart jeg trådte ud for skolen, så frygtede folk mig. Jeg begav mig ud i et parallelsamfund, hvor min usikkerhed blev en sikkerhed. Fordi negativ opmærksomhed er bedre end ingen opmærksomhed. Det kender vi jo alle sammen. Så hvorfor ikke bare sige fuck systemet? Og fuck systemet op. På grund af alle de traumer, jeg havde i min barndom og alt det, jeg havde oplevet, så kunne jeg ikke overskue den virkelighed, jeg levede i. Jeg var nødt til at have en hverdag, hvor alting var sort og hvidt. Så derfor så passede det nazistiske miljø til mig. Det var sort og hvidt, bogstaveligt talt.